Når jeg sluger lidt om i det bagerste område. Højkær svinger den ind. Oha, det er da ikke styr på Hillerød forsvaret. Tydeligt at se, Jonas Zakir ikke helt ved. Det er lidt snor mod det lange hjørne. Han tager også en afretning på vejen, og derfor et hjørnespark. Taget kort den her gang. Røgkagen er udfordret. Gør det godt over sammen med Alexander Jensen. Oha. Jeg tror ikke, det er langt fra, at Heiselberg derinde kan styre den i nettet. Til det her straffespark, venstre bakken. Og den bliver pillet! Fremragende reddet af Jonas Zakir! Han blev hentet ind som løsning på målmandskvarteret. Rinus Grant, der hætter den ind mod mål. Ja, gode minutter nu for Hillerød. Det kommer måske der. God chance igen. Og en glimrende redning ind i målet. Ja, det har... Ja, så er pladset ud til højre. Det er også set, Simon Sharif. Så indskiftet Daflaoui med sig her. Og godt med her igen, Jonathan Witt. Så Sharif med igen. Masser af plads her til Daflaoui. Så skal han få den for tæer. Skal det ikke godt? Kæmpe mulighed til Hillerød. Og det ender sammen med dit målspark. Skal ikke gøre mig til herre om. 8 Mikkel Rolfsbrug. Omkommet nummer 26, Jakir Sivud. Hentet i Brøndby den her sommer, Jack Versing. Lad vi binde her til Adam Jakobsen, og så kommer Niklas Røgkær på et bagerste stolpe og gør det til 1-0. FC Fredericia med en forløsende scoring for deres vedkommende. Og så gav det alligevel bagslag for Hillerød, at de ændrede formation til det mere offensive. Niklas Røgkær med sit tredje mål i sæsonen. Nyd det her vip her for Oliver Olsen, som i virkeligheden sætter det op. Og så passerer den hele vejen over ved bagerste stolpe. Simon Sharif formentlig ærges over den scoring, for det ligner, han slipper sin markering fuldstændig på bagerste stolpe. Og Røgkær fortsætter den fremragende personlige sæsonstart. Men udover det allerførste hjørnespark i kampen, så har der været langt mellem de rigtig vellykkede hjørnesparkskombinationer for Hillerød. De har ellers haft, og de må nærme sig de 10 stykker, tror jeg, det her opgør. God flad bold, og så kommer du ske i det! Hillerød udligner i det her opgør, det er Kufu Kylidis, der sparker den flat ned i det venstre hjørne. Fremragende sendt i nettet af den 21-årige midtbanespiller. Der har været mere bund i det, de har lavet i dag i Hillerød, end de 4 forgangne kampe. Og de lod sig heller ikke slutte det her Fredericia-mål. Og hvor er det godt sparket ind, det her Kukukulidis. Det er ikke den nemmeste bold. Så med her Frederik Christensen. Skal det blive alle 3 point? Jeg tror, der er straffespark. Det er der. Straffespark til Hillerød. Frederik Christensen bliver reddet om kul dernede. Oha, der hviler bare pres på hans skulder. Hvilken forskel det kan gøre, hvis han kan sparke. Hillerød på vej mod sæsonens første sejr her i Nordic Bet Ligaen. Og han sparker lige, og den går i kassen. Hillerød fører 2-1 på hjemmebane. De har vendt kampen fuldstændig på.